Målet for de fleste ledere, det er at få andre til at tænke højt om dem som leder. Målet for de ekstraordinære ledere, det er at få andre til at tænke højt om sig selv. Hvert år så udkommer der nye ledelsesbøger, som forsøger at forklare dig, hvordan du kan blive en bedre leder og bedre til at lede andre mennesker. Men det her det er fuldkommen absurd og unødvendigt, fordi ledelse det handler allerførst og fremmest om at kunne lede sig selv. Før du kan lede andre, så er du også nødt til først at kunne lede dig selv. Og jo bedre du bliver til at lede dig selv, jo mere vil du også se, at andre mennesker de vil begynde at følge dig. Mange tror, at de har brug for de rigtige papirer på, at de har en lederuddannelse. Det her, det kunne ikke være længere væk fra sandheden. Der var et eksempel på en forsikringsvirksomhed, som sagde, at vi skal have de bedste ledere, så vi går ud og headhunter ene personer, som har en MBA-uddannelse, og så sætter vi dem ind på de her forskellige kontorer rundt omkring i verden. Hvordan tror du, at det gik? De failed big time, og det koster dem en masse millioner. Så hvis du virkelig godt kunne tænke dig at inspirere dine mennesker omkring dig, hvis du virkelig godt kunne tænke dig at være en sand, og ekstraordinære ledere, så stop med at forsøge at ændre tingene herude, og så start med at tage ansvaret ved at ændre dig selv. Lederskab og attitude, det filtrerer sig ned fra toppen og så ned i virksomheden. Det er ikke noget, som du hæver fra bunden. Så hvis du ønsker at have et større følgerskab fra dine ansatte, fra dine kollegaer eller fra dine følgere, så stop med at ændre tingene herude, og så start med at ændre dem herinde. Lyder det som noget, der resonerer med dig, så vil jeg opfordre dig til at efterlade dine kontaktinformationer her på siden, så sender vi noget mere information på, hvordan vi kan hjælpe dig med at bringe dit sande lederpotentiale frem til overfladen. Jeg glæder mig ekstremt meget til at høre fra dig.